Så står vi her med Gert Jørgensen, far til en af Danmarks store pokerlegender, Theo Jørgensen. Gert, kan du ikke lige fortælle, hvad skete der i den sidste hånd her? Jamen, jeg var nede på nogenlunde startstak, og så kommer der 7, 9, 10, og jeg har 6, 8. Og så er der en, der jeg byder 2, og så byder han langt over, og så skubber jeg resten. Så har han knækt dem, og så kommer der en konge på river, og så er jeg ude. Det var lidt ærgerligt. Hvordan er det, Gert? Er det noget med, at Theo han stikker dig til de her turneringer, eller har du selv klaret den her gang? Den her gang har jeg selv klaret det. Det er fordi, det er en 300 kroner, så er det jo fantastisk. Der kan vi alle sammen være med, og det har været dejligt. Så det er først, når det er lidt større og dyre turneringer, han kommer til? Ja, det er først, hvis vi er ude i noget, men det er jeg ikke ret meget med i. Jeg spiller for dårligt, så sådan er det. Jamen, det er godt, og tak fordi du vil være med. Det vil jeg meget gerne en anden gang, det kan jeg love dig.